Da første mulighed tilfaldet hjemmeholdet, det er Convoy, der sparker frispark ind i feltet. Der kommer også en afslutning, og den er hættet i mål af ingen andre end Ander Rømer. Og se det her. Det falder også meget, meget hurtigt. Er det Ludvig, der er ikke helt for faldet ned på Rømer? Det er fremragende frisparksbold, det her. Og så er der åbent opgøret. Her finder de Greve det helt rigtige sted. Og den dybe stikning, ikke offside på Jørgensen. Det var lige sådan her, han gerne vil have det, Jakob Mikkelsen. Tager det rigtige løb. Og en ganske fin afslutningsbar efter en fjerne stolpe. Her går en dyb, kommer ud af Maxen, den bliver spids. Og derfor også svært at styre ind mod målet. Måske han skulle have styret den ind til sin marker i stedet for. Så var Lubjanić ved at komme afsted med her for Randers. De er stadig i angreb. Convoy. Fint indlæg. Stolpe ud for Stokke. Giver bare thumbs up ud til Convoy, der serverer et nyt godt indlæg. Ja, han bliver altså også hånd ret kraftigt af Ludvig. Måske ikke så meget i selve afslutningen, men i forløbet op til. Der er han, Julius Eskesen, og netop noget af det X-faktor, som Henrik Hansen talte om. God vending. Skal han også spille den videre. Dessler får den. Det er Anders K. Jacobsen med en afslutning. Han vil gerne have den lidt hurtigere, Anders K. Jacobsen, men fint. OB-angreb. Og se en mulighed ude til venstre hos Barrett. De fylder lidt mere i feltet nu. OB med Helenius på banen. Og Eskesen er der også. Ja, det er fint. OB-spil kommer til en afslutning. Bare lige en af slagsen. Han tager fløjten i munden her. Jens Bo og Brølet kan lyde i Randers. De lægger sig på banen. Stort set alle mand. Meget, meget trætte. Men også meget, meget glade, for de får første sejr i sæsonen. Hårdt tilkæmpet.